så siger jeg sportsforening, teater og natur. Sportsforeninger, der har fysiske rammer, som indbyder til socialt sammenhold, uanset hvilken sportsgren du må dyrke. Teater og biograf, der giver lokale oplevelser, som man ikke kan få andre steder. Vi skal ikke være bange for at investere. Natur, der står klar omkring os, når vi har brug for luftforandring eller bare en løbetur i skoven. Stem personligt 19. november. Din stemme gør forskel.